Michael Andersson, en historisk aften i Bergamo. De første Champions League point er sat ind på kontoen. En umiddelbar reaktion for dig her efter 95 rigtig, rigtig hårde minutter. Jeg er selvfølgelig sindssygt stolt. Sindssygt stolt af holdet og vores præstation. Vi arbejdede mega, mega hårdt, og det var hårdt. Det holdt over til sidst. Vi var trætte, men altså, det var det hele værd. Holdt op en præstation. Og ja, vi vil gerne vise, ikke kun omverdenen, men også os selv, at vi godt kunne være med på det niveau. Og det synes jeg bestemt, vi gjorde i dag. Og ja, holdt op en præstation vil det være i dag. Og Michael, nu vi snakker præstationer, så din egen. Man kender dig jo typisk fra en kantposition, en 10'er. I dag der ligger du vel som en 6'er-8'er, og du tager nogle slagsmål sammen med Frank derinde. Er det en ny fremtid for Michael Andersson, sådan en hardhitter inde på en defensiv midtbane? Jeg ved sgu ikke, om det er fremtiden, men jeg kan godt spille derinde. Jeg har spillet derinde før som akademispiller. Men altså, det er klart, jeg er stadig god på bolden, jeg er stadig gerne og lækre ting. Men det er klart, når vi spiller i Champions League og med til landet til udebane, så kræver vi måske nogle andre ting. Jeg forsøger i hvert fald at vise, at jeg godt kan, og jeg lykkes egentlig fint nok, hvis du spørger mig. Og jeg synes, Frank, han gør det også fantastisk sammen med mig, og jeg kunne aldrig nogensinde have ønsket mig en bedre midtbanemarker at være ved siden af ham. Og jeg var også bare nede bagfra med kommunikation, og det gjorde det så let for mig at komme ind i en lidt uvant position, men ja, det hjalp mig sgu meget derinde. Du er jo selv lidt inde på det. Det er stort forholdet selvfølgelig, og I har bevist noget over for jer selv. Men kan du prøve at uddybe lidt, hvad det er, I tager med herfra? Hvad er det for nogle elementer, I ligesom kan gribe ud af kampen og så tage med i de videre kampprogram? Nå jo, men altså, så vi ændrer jo formation i dag, og det giver måske nogle andre ting. Ikke at vi kommer lavere ned og stå, men det giver os bare en bedre, måske en lidt bedre forudsætning for at presse lidt og stå lidt mere kompakt til tider. Men det er klart, det sammenhold viser i dag. Vi gør det som et hold, og vi ved, at Atalanta er måske stærkere individuelt, men som kollektiv, der skal vi slå dem, og det synes jeg, vi gør i dag, at vi står sammen, og ja, det er også, vi skal klappe os selv på skulderen, for det er en rigtig, rigtig god indsats, vi lever i dag.